Man siger om folk, der er snu og listige, at de har en ræv bag øret. Og til det kan man også tilføje, at de må også have ondt i nakken og temmelig store flyveører. For det er ikke noget helt lille dyr, sådan en ræv her. Men der er noget om snakken. Det er en snu fætter ham, Mikkel Ræv her. Han kan nogle ting. Han kan tilpasse sig stort set alle forhold og leve sammen med os mennesker. Og måske er der noget af den snuhed, der smitter af på folk, der beskæftiger sig meget med ræve. I gamle dage var det i hvert fald almindeligt, at gamle rævejægere bildte de unge ind, at man kunne lokke en ræv til ved at binde spejesil under skosålerne og gå en tur og så stille sig i baghold, så kom ræven og fulgte efter duftsporet, og så kunne man skyde den. Der er sikkert nogle gamle rævejægere, der har grinet godt af de unge, når de har gået med de her smattede sildspænd fast under. Men det er som sagt et dyr, der kan tilpasse sig næsten hvad som helst. Den har fulgt mennesket over næsten hele verden efterhånden, i hvert fald hele den nordlige halvkugle og Australien. Og den har indtaget byerne efterhånden. I London alene er der 10.000 ræve. Det er et pænt stort antal. Det giver selvfølgelig lidt problemer. Ræven den spiser hvad som helst, og den kan godt finde på at rode i skraldebøtter og spise, hvad der er der. Den kan også sprede nogle sygdomme. Den er en af de vigtigste bærere for hundegalskab. Men det er nu meget sjældent, man finder det. Den kan også have en ret farlig bændelorm, som den af og til kan ligge i sandkasser, hvor børn leger og måske stopper sand i munden. Men udover det, så er den et ret godt nyttedyr. Selvom jægerne altid har anklaget den for at spise rålam og ræve, eller hvad hedder det, harekillinger og fasaner, hvilket den også gør, så spiser den mest mus. Og den tager sig så mange, så den gør rigtig meget nytte i skovene og inde i byerne, hvor den også tager rotter for eksempel. Desværre for ræven, så har den en anden sygdom, den som hedder skab, som er en lille mide, der sidder nede i hårsækkene, som får den til at tabe hårene, og som den som regel dør af, når den først har fået det. Det ser heldigvis ud som om, at de danske ræve, de er ved at opnå en vis ligevægt med skaben. Der er ikke så mange, der dør længere, og den er ved at komme tilbage i antal ræven. Det er godt, fordi det gamle trick, som man siger, ræven brugte mod lopper, det her med at sætte hø op på snuden og gå ud i vandet, så lopperen søgte op i høet og så til sidst drukken dem. Det virker altså ikke mod skæbmiden. Den bliver siddende fast. Så jeg synes, det er dejligt, at rævebestanden er på vej op igen, og vi har dem over det hele. Jeg synes, det er hyggeligt, når vi kan nyde Ridder Rød, som man også kaldte ham før i tiden, og se nogle af alle de her hundekunster, han kan lave.